Op til 1863, så var den danske helstat, det danske kongerige samt hertugdømmerne Slesvig, Holsten og Lauborg. Og i Slesvig, så var der både en dansktalende og en tysktalende del, mens der i Holsten og Lauborg var en tysktalende befolkning, som var i overtal. Og i 1848, så får Danmark en grundlov, som forsøger at indlemme Slesvig ind under det danske kongerige. Og det medfører så en 3-årskrig nede i Slesvig-Holsten-området, som så ender med i 1850, med at Danmark beholder områderne. I 1855 kommer en ny forfatning, hvor Danmark prøver at indlemme Slesvig og udskille Holsten. Og i 1863 kommer det danske kongerige med en marskundgørelse, som erklærer, at Holsten skal løsnes fra Danmark. Det leder op til en novemberforfatning, som kræver, at Slesvig skal knyttes tættere til kongeriget Danmark. I 1863 kommer der hård modstand fra de tyske stater, som kræver, at marskundgørelsen skal trækkes tilbage. Yes. Ja, det medfører så, at den danske regering afviser Tyskland, fordi at de mener, at de tyske myndigheder har ret til at skulle blande sig i Slesvigs forhold. Så i november 1863, der dør Frederik den 7. og Christian den 9. Han bliver ny konge og hertug for Slesvig og Holsten. Han ønsker egentlig en hel stat, men han må med pres fra regeringens side underskrive novemberforfatningen. December 1863, der vælger Preussen så at sætte soldater ind i Holsten og truer med at gå ind i Slesvig også. Og det medfører så, at Danmark opsætter en hær ved Dannevirke. Men Danmark ved godt, at de ikke vil være i stand til at kunne vinde en krig, så Danmark håber på hjælp udefra, ligesom de fik et 3-årskrig tilbage i 1850. Men det får de ikke, og de må derfor føre en forsvarstaktik. Yes. Og den 1. februar... Den 1. februar... der afviser Danmark Tysklands krav, og de østrigske og preussiske tropper, de går så ind i Slesvig. Og Danmark, efter at have ventet et par måneder ved Dannevirke, der trækker de sig så tilbage til Dybbøl. Og England, de prøver ligesom at gribe ind i konflikten, men fredsaftalerne bliver afvist. Og det gør så, at den 18. april 1864, der stormer de preussiske styrker den danske stilling ved Dybbøl, og åbner Danmark fuldstændig. Ja. Og så efter nederlaget, så ved Dybbøl, der trækker de danske tropper sig tilbage til øen Als, som var den sidste del af Slesvig, som stadig var dansk. Yes. Og så den 20. april til 25. april, der er der så nogle fredsforhandlinger i London. Og så i slutningen af juni, så bryder krigen ud igen, og Preussen erobrer så den danske ø, Slesvig Als. Og så den 8. juli, så bliver der så indledt nogle nye fredsforhandlinger mellem Østrig og Preussen, og de kræver så, at Danmark måtte afgive hertugdømmerne Slesvig, Holsten og Lauenburg. Og så blev Danmark så til en europæisk småstat. Indtil 1920, hvor Danmark får Nordslesvig tilbage, efter at Tyskland har tabt 1. verdenskrig. Så med folkeafstemning, så bliver Nordslesvig så dansk. Og det er så, der kommer så den grænse, som vi har i dag. Ja.